Jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig gerne velkommen til Svindinge og til CSMV og til maskinhandel, hvor der er i gangklæde, der sidder strøm, men som nu er respekt for, at bygningen er fredet, er blevet moderniseret og sat i stand, og egentlig også ført tilbage til gammeltid. Jeg håber, I kan lide omgivelserne, men herinde her, der er duften af dieselolie stadigvæk til stede fra dengang, der blev produceret. CSMV er Danmarks største andelsejede energi- og fiberselskab. Vi forsyner dagligt 800.000 borgere i Region Sjælland med strøm. Det har vi gjort i 100 år. De 800.000 borgere, de er via deres husstand ansager og dermed ejer af selskabet. Så jeg gætter på, hvor mange af jer bor i regionen, så derfor er jeg også velkommen til selskabets ejer. Det er derfor en stor glæde i dag at kunne byde velkommen til to af de tunge politikere ude i energi. Og vi ser frem til debatten. Jeg vil gerne byde velkommen til klima, energi og bygningsminister Rasmus Helveg Petersen fra Radikale Venstre og til energi- og klimaordfører Lars Christian Lilleholt fra Venstre. Og vi ser frem til debatten, som jo er, vi på mange måder er afhængige af, også i vores selskab med teknologi. For Venstre er det helt afgørende, at vi fortsætter den grønne omstilling, men vi skal gøre det på et realistisk grundlag. Det handler om at sætte mål, som vi også er i stand til at nå, og det handler om at gøre det på en måde, så den regning, der kommer ud af det, at både forbrugere og erhvervsliv også er i stand til at betale for den grønne omstilling. Den grønne omstilling tager fart. Den industri, vi bygger op i Danmark, er ganske imponerende. Det lykkedes os her sidste år at eksportere for 77 milliarder kroner grøn energiteknologi. Til sammenligning så eksporterede vi for 40 milliarder kroner siden. Bare lige for at sige noget om størrelsesordenen i de her industri. Det er en førsteplads. Det er jo ikke rigtigt, vi har nogen problemer på. Vi har energiaftaler, afsat på måde frem mod 2020. Jeg er jo enig i, at den grønne omstilling skal vi nå, så vi ligesom placerer deres tomatproduktion i Sverige i stedet for i Danmark. Årlige skatter. Det har...